Action. Brunet blomkålspuré, en lille garnitur tilbehør, sauce, creme, småtingsafdelingen. Gøbelse. Til en lille portion, der nøjes du med en gryde. Til en større portion, der bruger du ovnen, og vi har jo snydt lidt, fordi at vi alligevel havde gang i ovnen, og så fyrede vi blomkål ind ved høj varme til det var forholdsvis mørt og brunt, det er det, der er vigtigt. Så er der lidt piskefløde, og det skal vi bare have kogt godt igennem nu. Det er det. Så venter vi bare. Der er kogt hele smadret her. Man kan lige se, den er blevet sådan lidt lysebrun, ja, fordi at blomkålen er brune. Så har vi fedt og termomixer her. Kan du høre mig overhovedet? Ja. I termomixeren. Og det her, det er jo en meget lille portion, det går vel, den er for lille. Jeg kan nu sige, at jeg lavede den kalde selv. Peber. Den kalde peber. Det var ikke nok selv. Og så giver det kort lige det her. I like. Vigtigt. Og så er det bare flip. Ja, tak. Den har kørt, prøv at se her. Vi har valgt ikke at lave den så grov, eller nej, undskyld, omvendt. Ja, ja. Vi har valgt ikke at lave den så fin, så ja, det er den der model. Og Monty, værsgo. Ja. Hvad siger manden? Ja. Den har du ramt meget godt. Det var det her. Jeg tager den anden. Måske. Nej, jeg synes også, der er syre, der er salt. Jeg synes, det er dejligt. Smager dejligt. Peber? Ja. Peber? Og nu er det bare for lige at igen at vise konsistensen. Og så, jeg tror faktisk, jeg havde et lille stykke fisk her på et tidspunkt, og en fint snittet purløg, så en ja. Lille urt skal jeg lige finde her. Lækker ser det ud. Lækker kring. Bare det grønne der, det kunne faktisk også være sådan en helt overkanten der, ikke? Ja. Og ja, nu er det jo sommer lige nu, så det er jo en blomst der, men det kan jo være... Hvad som helst, man har ude i haven, eller man køber i supermarkedet, ikke? Ja, hvad du har. Ja. Så et par dråber vand her på brættet, så det ser frisk ud, og så er vi godt kørende. Jeg siger, bon appétit, monsieur, madame, mademoiselle. Ja, tak.